Vi er kommet ud til Nakskov i dag, hvor der er kulturfestival hele ugen. Og kan du ridse op sådan ganske kort nogle af hovedpunkterne? Ja, men jeg synes, en af hovedpunkterne er jo det store Vestindiens tema, som er under kulturfestivalen. Det er det, vi står i nu, hvor vi markerer 100 år for salget af de vestindiske øer og fortæller lidt om de lollandske forbindelser. Det er noget med sukkerrørsproduktion, det er noget med Victor Cornelins og andre vestindere, der har haft deres gang i Nakskov. Det er i hvert fald et stort hovedpunkt. Og så er der jo en masse foredrag i løbet af ugen. På torsdag kommer Danmarks Radio Arkiv og stiller et stort telt op på havnen og viser rigtig gamle filmklip fra Nakskov og lydklip fra Nakskov. Der kommer et kunstskib, Bibiana, som byder på børnekunst, hvor man kan komme og være med. Og vi viser film i løbet af ugen for børn, så der er rigtig meget. Kan du kort lige fortælle lidt om Victor Cornelins? Jamen, Victor Cornelins var født i 1898 på St. Croix. Dengang var det jo en dansk koloni, og han kom som 7-årig til Danmark, fordi han blev udstillet i Tivoli i en koloniudstilling. Og sidenhen så endte han sine dage i Nakskov som viseskoleinspektør, og har betydet rigtig meget for byen. Han har sat sit præg på mange børn, både på godt og lidt mindre godt. Han var lidt hård en gang imellem ved børnene, men han var også meget elsket som musikskoleleder, sangkorsleder, dirigent, underviser i musik, har på den måde betydet rigtig meget for folk i Nakskov. Hvilke oplevelser har du haft som leder af Lokalhistorisk? Hvad har gjort meget stort indtryk på dig? Jeg synes, at noget af det, der har gjort stort indtryk, det er den vilje til at genopfinde sig selv, der er i Nakskov. Er det gået dårligt, jamen, så har folk hævet sig selv op ved hårrødderne og kommet stærkt igen. Og det synes jeg også, at den her kulturfestival er et rigtig godt eksempel på. Her er en tom bygning, der ligger og ikke bliver brugt til noget lige nu, og så har frivillige gået sammen og brugt et år på at stable det her på benene. Så jeg synes, der er et stort folkeligt engagement og et stort kulturliv, der også har betydet meget. Det synes jeg kendetegner Nakskov. Der har jo været en del snak om den bygning, vi står her i. Hvad, hvordan og hvorledes, og hvad kommunalbestyrelsen besluttede osv. Har du nogen pejling på, hvor man står i dag som et kulturhus, som kan benyttes af alle i Nakskov? Det er min opfattelse, at de fondsansøgninger, som er afsendt, kommer med nogle positive tilbagemeldinger i løbet af efteråret. Og så, hvis det lykkes, så kan man jo så gå i gang, måske til næste år, med at omdanne det til et kulturhus. Det er klart, det kommer til at tage et stykke tid, men det er nok værd at vente på. Rigtig, rigtig spændende. Tusind tak. Jeg ved, du skal videre. Tak for det. I har lige været inde og se filmen om Victor Cornelins. Hvilket indtryk fik I? Jamen, det har da været en fantastisk spændende person, som har haft sit musiske virke især, må man sige. Jeg har ikke selv kendskab til ham, men min mands familie har haft, som egentlig er her fra Nakskov. Okay. Kan du kort fortælle om det? Ja, min mor, hun stammer fra Majbo egentlig, men blev gift med min far, som er her fra Nakskov. Og hun fortalte os på et tidspunkt, at hun havde haft Cornelins som sang- og musiklærer hernede, og var meget begejstret for ham. Og så faldt vi for nyligt over et klip, som vi lige har set herinde igen, fra Lokalhistorisk Forening, som viste min mor, der sidder i parken, let påklædt i baddragt, sommerklædt, og i en eller anden festlig anledning, der har været med sangkor og med, Så det var meget sjovt lige at se det igen og få det bekræftet.